Bliv sponsor. Det betaler sig. Støt dig selv og dit lokale område. Vi ser og hører med over 600.000 mulige tv-serier. Derfor støt Tønder Nær TV. Et stort klimaprojekt er med støtte fra EU ved at blive til virkelighed ved Bremsbøl i nærheden af Sæd syd for Tønder. Ådigerne flyttes ud, så de kan holde mere vand, såvel på den danske som på den tyske side. Derfor hedder projektet Grænsevand eller Grænsvasser. Op til 200.000 kubikmeter vand kan der blive tale om. Det har i den senere tid regnet så meget, at mandskabet og maskinerne måtte give op i mudderet. Det kan tages som et tegn på, at det grænseoverskridende samarbejde er helt nødvendigt. Jørgen Nikolajsen, du er miljømedarbejder under Miljø og Natur Tønder Kommune. Vi står ved Sønderå ved et projekt, der hedder Grænsevand på dansk eller Grænsvasser på tysk. Hvorfor har Tønder Kommune bedt om støtte til projekt Grænsevand? Jamen, det er fordi projekt Grænsevand handler om klimaændringer og de klimaudfordringer, vi har i den nedre del af Hvidovre-systemet. Det er sådan, at vi får en situation, hvor vi må regne med højere havspejl, og vi må regne med et andet nedbørsmønster, hvor vi får noget mere intensiv nedbør. Og begge dele har indflydelse på vores åsystemer her i de lave marskområder, hvor vi jo har ådiger langs med vandløbene. Og det vil vi ligesom gerne prøve på at forholde os til. Hvad er det for en udfordring, vi står overfor, og hvad kan man eventuelt gøre for at imødegå nogle af de udfordringer, de giver os? Og hvorfor bruger EU millioner af euro på sikring og udbedring og flytning af diger? Jamen, nu er det jo sådan, at vores projekt løber op, ikke op i euro millioner, men nogle millioner kroner sammenlagt. Men det er selvfølgelig en aktuel problemstilling, som man også i EU forholder sig til. Og vores projekt, det er medfinansieret af EU fra deres regionaludviklingsfonde. De vil gerne fremme samarbejdet også på klimaområdet. Og derfor går vores projekt også ud på at styrke samarbejdet imellem vandforvaltningsmyndighederne på den danske og tyske side af grænsen. Og derfor er der også forskellige partner inden for det område, både nord for grænsen og syd for grænsen, på de forskellige myndighedsniveauer, som deltager i projektet. Hele det store arbejde med at få søgt pengene, det gik i gang, har du oplyst mig, i 2009. Hvordan kom ideen i stand? Jamen, ideen kom faktisk i stand også på baggrund af nogle tidligere projekter, vi har gennemført på tværs af grænsen, og så også fordi, at der var muligheder for at komme i gang med en konkret afprøvning af de her foranstaltninger, man kan lave for at imødegå klimaforandringerne. Og det er det, vi står ved her. Og har helt stille. Det vil sige, at vi kan høre fuglene. Det har regnet så voldsomt, at folkene og maskinerne måtte standse. Den slags forhindringer havde I forudset dem? Ja, jeg vil bare sige, at vi havde frygtet dem lidt, fordi vi er jo et område, hvor terrænforholdene gør, at det bliver meget hurtigt meget vanskeligt at bevæge sig rundt med store, tunge entreprenørmaskiner, når det regner. Så nu har vi midlertid lige lukket arbejdspladsen, og så håber vi på noget bedre vejr, så vi kan komme videre. Så vi venter. Det her digebyggeri, er det noget af det, der kunne forhindre eller forebygge det, der sker i Sverige i den her uge? Ja, det kan man ikke, måske ikke helt sammenligne, men alligevel. Fordi det her projekt går jo også ud på at prøve at skabe noget rum til noget mere vand, så det ligesom går længere tid, inden vandstanden kommer op på et kritisk niveau. Her lige i det her område, der er det sådan, at vi oplever situationer, hvor der er så lange sluselukningsperioder, og der er så meget vand i åsystemerne, at det rent faktisk løber over digerne. Og det er også derfor, vi netop har valgt det her område, hvor vi ligesom vil prøve at lave en konkret foranstaltning for at prøve at imødegå de ting. Det her går det nok ikke alene, der skal nok flere ting til, men det her er ligesom en start på at se, hvordan kan man gribe det an, og hvordan kan man få forbedret forholdene.
Nu kan man kalde det her en flytning eller en udflytning af digerne. Hvor meget mere vand kan de tage, når de står færdige? Jamen med det her projekt, der får vi jo et oversvømmelsesområde på godt 10 hektar ekstra. Og det svarer sådan rundt regnet til noget med en forbedring af vandstandsforholdene med en 3-4 cm eller sådan noget. Og det lyder ikke meget, men som sagt, så er det også kun en start på det her, og der skal også noget mere til. Hvad er forventningerne til det her projekt? Jamen forventningerne er jo i hvert fald at få prøvet nogle af de her foranstaltninger af. Hvordan kan det lade sig gøre rent praktisk og også rent myndighedsmæssigt, når vi nu agerer i et område, hvor der er mere end én vandløbsmyndighed involveret. Det er også noget med at få styrket samarbejdet på tværs af grænsen. Og så endelig også at få startet på det der med at imødegå de ændringer i vandstand på grund af klima, som vi imødes her. Og det betyder konkret for borgerne i Tønder? Jamen, det betyder jo en lidt bedre digesikkerhed, kan man sige. Det er sådan, at området her er afhængigt af afvanding, og det er afhængigt af, at digerne er i orden og bliver passet. Så på den måde giver det en lille smule større tryghed for de værdier og mennesker, der lever i området. Tusind tak, Jørgen Nikolajsen. Vi må ind og se på vejrudsigten. Selv tak. Bliv sponsor. Det betaler sig. Støt dig selv og dit lokalområde. Vi ser og hører med over 600.000 mulige tv-serier. Derfor støt Tønder Nær TV.